synes ikke, der er nogen grund til, at man skal pådutte andre mennesker sin religiøse overbevisning, men det, jeg oplevede i Bangladesh, var i modsætning til, jeg har også set Danita-projekter andre steder i verden, at missionærerne, de sætter deres egen bekvemmelighed til side for at komme helt ud til yderområderne, hvor ingen andre europæere ønsker at være, for at gøre et stykke praktisk socialt arbejde. Man kan ikke rejse til Bangladesh nu og stille sig op på den måde og offentligt prædike. Det kunne man engang, men det kan man altså ikke mere. Det må man simpelthen ikke for regeringen. Men vi er kaldt ud til Bangladesh som en slags konsulenter for kirken, den kirke, vi samarbejder med derude. Det imponerede os, der kom fra Danmark, vældig, at man i den grad gik ud og ligesom demonstrerede en kristen offervilje. Man kom ikke så meget med, det var mit indtryk, med ordet, men man kom simpelthen med gerningen. Altså her er vi vil gerne sætte noget i gang med den kompetence, vi nu har. Bibelen blev heller ikke brugt sådan, som jeg havde troet, den blev brugt. Bibelen i sig selv er jo ikke nogen ting. Men det, som jeg oplevede, det var, at den type mennesker, som missionærerne var på det sted, gav ikke folk nogle historier omkring Jesus og Jomfru Maria for historiernes skyld, men delagtigt gjorde i et menneskesyn og en målsætning med tilværelsen, som var til stor hjælp for de folk i landsbyerne. Det var ikke så meget tro, efter min mening. Det var noget omkring håb, for eksempel. Noget omkring fremtiden, noget omkring det, at det kan nytte noget. Mit gyldne Bengalen, jeg elsker dig. For evigt bevæger du mit hjerte og får det til at synge. Om foråret gør duften af dine mangotræer mig vild af glæde. Om efteråret ser jeg søde smil spredt ud over de frodige rismarker. Hvilken skønhed, hvilken mildhed. Hvis sorgen kaster en skygge over dit ansigt, fyldes mine øjne med tårer. Så poetisk præsenteres Bangladesh i landets nationalsang. Landet, som denne udsendelse foregår i, og hvor danskerne arbejder, missionærer udsendt af Dansk Sandtal Mission. Men helt så smukt præsenterer Bangladesh sig ikke altid. Vi hører som regel kun om Bangladesh, når der er nød og elendighed. Når der er et konkret problem, der skal løses. Så hører vi om overbefolkning og befolkningseksplosion. Om en forventet gennemsnitlig levealder på kun 54 år. Vi hører om, at næsten en femtedel af børnene dør, inden de fylder 1 år. At en gennemsnitsdagløn for en landarbejder er på 3 kroner og et måltid ris. Og om en arbejdsløshedsprocent for mænd på næsten 50. Vi hører om, at kun godt 40% af mændene kan læse og skrive. Og om, at kun de færreste af kvinderne kan læse og skrive. Det er jo en helt anderledes og knap så idyllisk virkelighed, til trods for de smukke ansigter. Men hvordan er Bangladesh at leve og arbejde i? Hvordan arbejder missionærerne Inger og Philip Engse Karup, som denne udsendelse handler om? Det må vel være sådan her, ikke sandt? For det handler jo om at gå ud i alverden og gøre alle folkeslag til Jesu disciple. Eller som Jesus sagde til Simon Peter, jeg vil gøre dig til menneskefisker. Så det gælder bare om at få garnet kastet ud og forhindre fiskene i at smutte, når de først er gået i garnet. Missionærerne binder folk på hænder og fødder under foregivende af at ville hjælpe dem. De skubber den lokale kultur til side, så de kan komme til med deres vestlige kultur og teknologi. Og de læser alle deres problemer over på det nationale.
Er det ikke sådan, mission er stadigvæk? Nej, selvfølgelig ikke. Det var jo en karikatur af mission, du så. Men hvorfor tror mange danskere alligevel, at mission er sådan? Er det bare fordi missionærerne, foruden alt det andet de gør, også taler om kirke og kristendom? Er det fordi missionærerne går i kirke sammen med bengalerne? Og oven i købet hjælper dem til at læse og forstå deres bibel og salmebog? Er det det, der er galt? Eller er det fordi, de holder fast ved nogen af deres egne kulturelle rødder, og ikke overtager bengalernes religion og skikke? Lige så lidt som de forventer, at bengalerne skal overtage kristne og vestlige skikke. Det må da være i orden, at missionærerne laver skoler, så børnene lærer at læse, skrive og regne. Ude i de landsbyer, der ellers ikke ville have nogen skoler. Det må da også være okay, at de uddanner håndværkere, som for eksempel mekanikere og elektrikere, og uddanner grovsmede, så de unge ikke bare skal ende som fattige landarbejdere. Ligesom der vel heller ikke er nogen, der kan have noget imod, at kvinder og piger bliver opfordret til at være med i aftenskoler og andre uddannelsestilbud. Det er ikke missionærerne, der indfører alverdens udenlandsk teknologi, der øger de fattige landes gæld og skaber yderligere arbejdsløshed. Missionærerne bliver i landet i mange år og tager sig tid til at tilpasse sig den lokale kultur, teknologi og mentalitet. De kommer til landet, sætter sig blandt folk og prøver at lære sig sprog og livsstil. Og de prøver at finde ud af, hvad de kan gøre, hvad de kan bruges til. Missionærerne kommer ikke tromlende med alle de rigtige svar, men bliver sendt ud for at stille sig til rådighed for andre. Det drejer sig for missionærerne om at være og at dele, hvor det ikke bare er dem, der bestemmer, hvad det er, der skal deles. For selvom både farven og baggrunden er nok så forskellige, så er både missionærer og bengalere i bund og grund bare mennesker med samme elementære behov og samme håb. Og selvom Bangladesh ligger nok så langt fra Danmark, så bor vi alle i en og samme verden. Vores liv og fremtid er flettet ind i hinanden. Så derfor må vi også tage medansvar for deres fremtid. Men det forudsætter, at vi går sammen og i respekt for hinandens særpræg deler, hvad hver især kan give. Ikke kun materielle ting, men også åndelige. Og her er det vores erfaring herude, at den kristne tro også rent menneskeligt giver håb og tillid til fremtiden. Nina Lauritsen, du har jo besøgt Dansk Santal Missions arbejde i Bangladesh. Hvad så du? Jeg var jo sendt ud som repræsentant for mit blad Politikken og mødte så uden forudsætninger, da jeg var med på den rundrejse, hvor vi så de fleste af de projekter, som Santal Mission beskæftigede sig med dengang. Og jeg så blandt andet en række undervisningsprojekter, som var efter min bedste overbevisning et fantastisk godt eksempel på ulandsarbejde, som virkelig kommer de folk til gode, som har behov for det. Blandt de projekter, som imponerede mig allermest, tror jeg, var et undervisningsprojekt, som foregik ude i landsbyerne, et aftenskoleprogram, hvor man ganske få midler sørgede for, at landsbyboere helt ude i de fjerneste afkroge af et uland som Bangladesh fik en mulighed for at lære at læse og skrive, og dermed også fik en mulighed for at tage imod oplysning af forskellige arter med helbredsforhold osv. Hvad siger du til, at det er missionærer, der laver ulandsarbejde? Det synes jeg måske på nogle leder er problematisk. Jeg har ikke meget sympati for den idé om, at man skal gå ud og pådutte andre ens religiøse overbevisning. Men samtidig mener jeg, at det jeg så i vid udstrækning var et eksempel på et praktisk socialt arbejde, som der i høj grad er behov for. Det jeg oplevede var også, at
det omfang, der var folk kom og deltog i gudstjenester og så videre. Så det er ud som om, de havde en god oplevelse ud af det, og det skal man selvfølgelig ikke tage for folk. Simon, Philip, Inger, Engsi Karup, I har nu boet i Bangladesh i 8 år. I to som missionærer. Hvor mange sjæle har I fået omvendt? Jeg tror ikke, vi har omvendt nogen. Man kan ikke rejse til Bangladesh nu og stille sig op på den måde og offentligt prædike. Det kunne man engang, men det kan man altså ikke mere. Det må man simpelthen ikke for regeringen. Men vi er kaldt ud til Bangladesh som en slags konsulenter for kirken. Den kirke, vi samarbejder med derude. Og sådan er vi altså kommet ud. Men hvis det ikke er omvendte sjæle, hvad laver en missionær så? Jamen altså, en missionærs hovedopgave er jo overhovedet bare at være der. Altså at være til stede som medmenneske til de mennesker, man er iblandt. Det er faktisk den vigtigste opgave. Og så må man prøve at hjælpe folk med de behov, som der er på stedet. Og der har det i vores tilfælde, der har vi set mulighed for at opfylde et behov for uddannelse. Sådan så, at vi faktisk laver en masse forskellige slags form for undervisning. Og netop uddannelse og skoling lægges der vægt på, når missionær Philip Engsi Karup sammen med medarbejderne planlægger arbejdet i det nordlige Bangladesh, et område, der er på størrelse med Jylland. Hver medarbejder har sit særlige ansvarsområde, og her ved bordet samles og lægges hver brik i puslespillet, så indsatsen danner en helhed, bliver byggeklodser til en bedre fremtid for befolkningen. Undervisning af børn og voksne, ny tiltag, ting der skal samles op efter besøg rundt på projekterne, koordineres på disse ledermøder, og missionæren er konsulent. কিন্তু যদি মিশনে থাকতে হয় কোথাও বা যদি এরকম খাওয়ার থাকার প্রশ্ন ওঠে তাহলে হয়তো একটু সাবধানে থাকতে হয়। En brik i puslespillet for en bedre fremtid er skolegang. Og Dansk Santalmission driver mere end 30 landsbyskoler. De åbnes altid i områder, hvor børnene ellers ikke ville have nogen mulighed for skolegang. Mere end 2.000 børn får på den måde mulighed for at gå gratis i skole. Danske givere betaler udgiften. আমাদের দেশ আমার বদলু রসি আমাদের দেশ তারে কত ভালোবাসি সবুজ ঘাসে বুকে সকালি হাসি মাঠে মাঠে চড়ে গড় নদী বয়ে যায় চাষ কাজে নেই হেলা সোনার ফসল ফুলে খেতে ভরা দেন সকলের মুখে হাসি গান আর গান কেমন আছো? ভালো আছো? Som en del af sit arbejde tager Philip Engsi Karup rundt sammen med Nogan Bormund, der har landsbyskolerne som sit ansvarsområde. De snakker med lærere og elever og løser eventuelle problemer på stedet. আলোর ভোর কবিতা কি আজকে কি কবিতা পড়ানো হচ্ছে সুন্দর না কি কবিতা পড়তে খুবই ভালো লাগে তাই না ছন্দ আছে আচ্ছা আলোর ভোর Et andet projekt giver hvert år unge mulighed for at tage en uddannelse. Det kan være som tømrer, hvor de unge som eksamensbevis får en værktøjskasse. En uddannelse som denne sikrer dem imod en tilværelse som fattige daglejere og giver dem mulighed for at forsørge deres familie.
De unge kan også uddanne sig til smede. Det er hjælp til selvhjælp, og missionærerne er blandt andet med til at koordinere de forskellige håndværkerkurser. Og når man som Mohesh her får en symaskine efter endt eksamen, giver det ham mulighed for at tjene til dagen og vejen. Skrædderkurser hører nemlig med i kursuspakken, som missionærerne tilbyder. Kvinderne passer børn, gør rent og laver mad. Men også kvinderne har lyst til at lære noget, hvis de blot fik muligheden. I Bangladesh er det almindeligt kendt, at lærer man en mand at læse, har kun én person lært at læse og skrive. Men lærer man en kvinde at læse og skrive, har man lært hele familien det. Derfor prioriterer Dansk Sandhals Mission undervisningen af kvinder meget højt. Undervisningen forestås for det meste af bengalerne selv, og også her virker missionærerne primært som konsulenter. Blandt andet Inger Engsi Karup bruger en del tid til arbejdet med kvinder og unge piger. Kvinder opfordres for eksempel til at deltage i aftenskoleundervisning i landsbyen. Eller pigerne lærer at sy. At kunne få noget ud af lidt og kunne reparere familiens garderobe er vigtigt, for oftest er midlerne små. Missionærerne hjælper de bengalske lærere med idéer til undervisning. Ofte tager læreren ud i landsbyen og holder kvindemøde, hvor der blandt andet undervises i ernæring og hygiejne. Eller den kvindelige lærer fortæller bibelhistorie. Kendetegnende for kvindearbejdet er, at der til stadighed tages udgangspunkt i kvindernes egen situation. Uden mad og drikke kan udviklingen i Bangladesh ikke vendes. Så derfor er der i landsbyen også brug for adgang til vand. Og også denne opgave har missionærerne været behjælpelige med. Det er kvinderne, og også tit børnene, der har til opgave at hente vand til husholdningen. De mærker på deres egen krop, hvor hårdt det er, når vandet skal hentes langt væk. Så derfor var det en stor dag, da indbyggerne i Bombay fik rent drikkevand, betalt af danske givere. Kun 0,3% af alle 110 millioner bengalere er kristne. Men der er en lille luthersk kirke i Bangladesh, og missionær Inger Engsi Karup bistår her en af kirkens ledere med regnskaberne. Missionærerne taler naturligvis det lokale sprog, bengali, og der er ikke 2 arbejdsdage, der er ens. For missionærerne Inger og Philip Engsi Karup går der en del tid sammen med kirkens ledelse. Blandt andet også til månedlige møder, hvor alle kirkens aktiviteter bliver koordineret.
Bangladesh lutherske kirke består af ca. 160 små menigheder og 3.000 medlemmer. Det er dem, der i dag bringer evangeliet til deres landsmænd. Små kirker er ingen hindring for en levende gudstjeneste. Det var første gang, at jeg for alvor fik indblik i missionærers arbejde. Og jeg kom selvfølgelig, kan man sige, med alle de forbehold, som andre mennesker, eller mange andre mennesker har omkring missionærarbejde. Og, hvad tænkte du på forhånd? At det var nok noget skidt, det der med mission, og det var noget med at proppe noget ned over hovedet på folk, og det i hvert fald ikke var på folks egne betingelser osv. osv. Men lige pludselig så fik jeg jo så oplevet en slags ulandsbistandsarbejde, som jeg aldrig nogensinde havde set før, hvor man tog et helt andet udgangspunkt i et helt område, det hele menneske, den hele landsby, hvor jeg førhen havde oplevet ulandsbistand som noget, der gik ned på nogle enkelte punkter, som kunne handle om kunstgødning, eller som kunne handle om en teknisk skole et sted. Men her der oplevede jeg, at man tog udgangspunkt i hele tilværelsen, i folks hele tilværelse, og gik ind og hjalp de steder, hvor den selvfølgelig haltede, og det gjorde den på mange områder, men hvor man aldrig nogensinde glemte helheden i det. Og hvor hjælpen, enten det handlede om det at bygge en landsbyskole, eller hjælpe med noget kirkeligt arbejde, det aldrig blev en del i sig selv, men det altid var en del af hele tilværelsen. Det er aften, og en lang dag er ved at være til ende. Men inden skal Philip Engsikarup lige have færdigskrevet noget korrespondance til den bengalske regering og til Dansk Santalmissionskontor i København. Og der går meget tid for nutidens missionærer med administration. Jo, missionærjobbet i Bangladesh er alsidigt. Der skal også skrives breve til familie og venner. Men først og fremmest skal der skrives til sønnen Simon på 11 år, der bor og går i skole i nabolandet Nepal. Simon er hjemme på ferie i Bangladesh 2 gange årligt, og så nyder familien tiden sammen, og Simon kan gense sine bengalske venner. Radio Danmark. Ja. Hver aften høres Radio Danmark. For når man har levet mere end 8 år i Bangladesh, 8 år på ris og karry, er det vigtigt at høre nyt fra Danmark. Vi sender på 21.710 kHz til Indien, og desuden på 9.585 kHz og på 9.500. Det er en god måde at afslutte en lang arbejdsdag på. Bjarne Reuter, hvad husker du bedst fra din tur til Bangladesh? Jeg husker vældig meget, og det tror jeg gør, fordi at de 3 uger, jeg var derude, gjorde et stort indtryk på mig. Og det, der står tilbage, når jeg sådan tænker tilbage på det var nok de mennesker, der var derude. De mennesker, jeg mødte derude, både de danskere, jeg mødte derude, men så sandelig også dem, der bor der hver dag, og som skal få livet til at fungere under en eller anden form.
Og der tror jeg, at det lyder meget banalt, når jeg fortæller det her, men på et tidspunkt, der købte vi et stykke stof i bazaren, som vi skulle få syet om til noget, der hedder en lungi, som mændene går med. Og der sad så en lille dreng på 8-9 år, der tror jeg han var, og løbet af ingen tid på en elgammel symaskine. Han havde altså fabrikeret den der, og han sad der morgen, middag og aften. Og det er sådan et sammenligneligt studie af et barns liv, som man kan tage med hjem, og som både fortæller noget om hans liv, men måske også fortæller noget om det liv, vores børn lever. Altså den der spejling var jeg meget optaget af. Og han havde åbenbart ikke tid til at gå i skole? Nej, slet ikke. Han var fulltime beskæftiget med det, han nu lavede der. Og var sikkert meget lykkelig for det, fordi mange af de andre havde jo intet at tage sig til. Du skrev sådan en bog om det? Ja, altså det var derfor, jeg var der. Jeg havde ligesom påtaget mig den opgave at sige, jeg kan ikke bygge vandreservoirer, jeg kan ikke helbrede mennesker, jeg kan ikke undervise, men jeg kan altså skrive om de her ting. Jeg vil meget gerne komme ud og hente et materiale, komme hjem og bearbejde det, og så give mit subjektiv bud på det, jeg havde oplevet til danske børn. Fordi jeg synes også, at man har godt af at se noget andet i det her forkælede land. Men du mødte jo så også nogle danske missionærer, som har rejst langt væk hjemmefra for at gøre et stykke arbejde for de mennesker. Det gjorde vi både hos 2 forskellige familier. 3 faktisk, men mest hos 2. Meget forskellige familier, som opfattede, har jeg indtryk af, deres opgave meget forskellig. Og det var jo spændende at se. Jeg vil tro, der er lige så mange fortolkninger af det job, som der er mennesker, der tager ud. Og der må jeg jo sige, at vilkårene, man arbejdede under, var jo meget ringe og barske og heller ikke ufarlige. Og jeg mener, det at slæve sine små børn derud, med alt, hvad der kan være der til at høre, det er jo en satsning. Det er jo virkelig at ofre noget. Og det imponerede os, der kom fra Danmark, vældig, at man i den grad gik ud og ligesom demonstrerede en kristen offervilje. Man kom ikke så meget med, det var mit indtryk, med ordet, men man kom simpelthen med gerningen. Altså her er vi vil gerne sætte noget i gang med den kompetence, vi nu har. Meget imponerende. Tror du også, det nytter noget? Ja, det tror jeg, det gør. Jeg er godt klar over, at vi snakker ikke om at gøre Bangladesh til et i-land på et eller andet antal år. Altså til et udviklet land? Nej, det er det jo ikke. Men jeg tror, det nytter noget der, hvor man er her og nu. Men det er jo nok et af de allerstørste problemer, kunne jeg forestille mig, hvis det var mig. Det var, at løsningen er så ufattelig langsigtet. Man kan jo ikke altså forvente at se resultater fra den ene dag til den anden. Og det jo må være vældig opslidende, synes jeg. Men det flytter noget? Ja, det tror jeg. Det tror jeg på. Din hjælp i dag giver mennesker i Bangladesh en fremtid i morgen. Dansk Sandtal-mission, Købmagergade 67 5. sal, 1150 København K. Du kan også ringe i dagtimerne på telefon 33 93 80 95. 33 93 80 95. Vi giver hjælpen videre på Giro 100 14 93. চিন্তা ভাবনা জুড়িয়ে যাবে এসো যিশু হৃদয় মাঝে দেব ভক্তিমালা দূর হবে চিন্তা ভাবনা